Specialdressing. Der er ikke den ting, du ikke kan, skat. Hej skat. Kæmpe tillykke med fødselsdagen. Så trådte du også ind i de voksnes rækker. Jeg vil bare sige, at jeg elsker dig rigtig meget. Og det er der også andre, der gør. Fordi du er jo også manden, som kan alt. Se med her. For mange år siden, da vi startede med at holde DM, så arbejdede Henning også på platformen. Og lige i sidste sekund, inden Henning han skulle afsted på platformen, så skulle vi lige have lavet de her cirkler med blomster i. Så det var noget af vores første projekt sammen. Det var de her blomster. Så var der også lige en anden gang, hvor jeg fik en hjerneblødning, hvor vi lige skulle have stævn. Og hvor vi lige skulle have nogle stævnbokse sat op her, som vi faktisk også har her nu. Og det lavede vi lige på en weekend nærmest. 3 dage, tror jeg. 2 dage, så var det færdigt. Henning han kan alt. Henning han kan alt. Så laver vi lige en pandekagevogn og en kaffevogn. Her har vi kaffevognen. Som egentlig var en gammel pølsevogn, som Mia egentlig købte. Og Gitte og Leo har lavet flot skilt. Så lavede vi også lige sidste sekund en pandekagevogn. Henning han kan alt. Så fik jeg lige en ny idé igen. Og det var, at vi skulle have en rotunde. Ingen problem, sagde Henning. Det kan vi sagtens. Så han lavede jo lige en rotunde. Med æbleflod faktisk. Så det er jo bare helt outstanding. Det er bare flot. Så var der lige en anden gang, hvor det var, at vi også lige skulle have en rytterstue. Og den hentede vi da bare lige ude i en have. Så sagde Henning, der bare lige nogle vinduer i. Og vi bruger den sindssygt meget. Henning han kan alt. Så var der også lige en anden gang, hvor vi også lavede nogle fliser. Alle de her fliser her, er vi lavet, og dem lagde Henning og Pablo. Og lidt Kenneth måske. Så fik vi et påbud fra kommunen om at skulle lave en mødningsplads. Ingen problem. Det klarer vi, sagde Henning. Henning kan alt. Så skulle vi lige have lavet en ny løbvold. Og der skulle så lige drænes. Jeg vil sige, at det man ikke ser her, det er faktisk, at der er gravet dræn ud over alt her. Der har altid været en kæmpe vandpyt her. Så man faktisk overhovedet ikke har kunnet bruge det. Det fikser Henning lige. Henning han kan alt. Så smadrer jeg baneplanerne. Ingen problem, sagde Henning. Den klarer jeg. Så Henning fikser baneplanerne. Så skulle vi lige have nordisk, og så skulle vi lige bruge en handicapramp. Den kørte Henning lige med op efter op på Blue Horse. Han bar den nærmest selv op på traileren. Det var så sindssygt. Men altså, Henning kan alt. Så har vi vandvognen her. Og den vil jeg sige, den er faktisk ved at være klenodie. Der har været så meget hul i den. Så Henning han har jo selvfølgelig lappet den ned under. Jeg vil se, om man kan se det her. Hvor den er lappet. Der og der. Og der. Der. Og derhen også. Og det klarer han sådan set med en colaflaske og kemisk metal. Henning kan alt. Værkstedet. Og jeg ved godt, at jeg måske ikke lige skal filme derinde nu, fordi det er måske ikke det bedste tidspunkt at filme på. Men det har Henning også lavet i stand. Det var en løsdrift til heste. Og nu er det Hennings værksted, og han elsker det. Henning har også sat tørretumbler og vaskemaskiner op herude. Reoler til dækner, som faktisk er i meget god orden lige pt. Så var der lidt tidspunkt, hvor vi lige skulle have nogle fliser ved skraldespandene. Det kunne være lækkert nemlig. Men som I kan se, så tog det om sig. Så Henning han lagde lige de her fliser her. Så har vi så bevæget os indenfor i huset. Og jeg vil sige, at vi startede et år til DM med at smide det hele ud af vinduet, det der var heroppe ovenpå. Og så gik vi ellers i gang. Og med at lave første salen. Og Henning har lavet alt el
og alt ting, der er heroppe. I væggene og i gulvet. FIFA har stået for bordpladerne i køkkenet. Og Henning har lavet gulvet. Loftlyset herude. Og han har været med til det hele. Der er ikke den ting, Henning ikke kan. Hennings spidskompetence, det er faktisk også, at han har lavet alle vandkopperne på alle foldene. Og så når vi er stævne, så sætter han der bare lige et vandspæktog op. Der er ikke den ting, han ikke kan. Spidskompetencen, det har han ikke. Så jeg står fuldstændig lige. Så var der også på et tidspunkt, hvor vi skulle have noget kur, som Henning kalder det. Og det var rimelig besværligt med ledninger og alle sådan nogle ting der, og det skulle sættes op og i hver eneste gang. Så Henning han opfandt lige, at det hele blev gravet ned i jorden. Sådan så når man skal bruge det, så er det bare at proppe det ned i det og sætte stikket til. Og der sidder sådan en prop her i mellemtiden, når det ikke bliver brugt. Så det er ret genialt. Henning er genial. Den sidste, men nok største jernblødning, jeg fik, det var, da vi skulle have nordisk. Så kunne vi jo lige lave en terrasse. Og det, selvfølgelig kan vi det, siger Henning. Og så gik vi i gang. Eller Henning gjorde. Og så lavede han den fedeste terrasse heroppe, som vi bruger nu her til stævnet. Og som I sidder og hygger jer på sikkert nu. Den afstanding. Der er bare ikke den ting, du ikke kan, skat. Skat, jeg nåede ikke engang hele vejen rundt. Men der er ikke den ting, du ikke kan. Jeg elsker dig. Jeg skal lige høre jer, hvad Henning han er god til. Henning? Ja. Han er fandme god til det hele. Hej! Altså, vi kan ikke undvære ham. Han er god til det hele. Siger du, Manuela? Jamen, vi kan ikke undvære ham her. Nej. Det her, det stod ikke uden Henning. Nej. Og så er han sindssygt god til at skabe god stemning. Ja. Det er så hyggeligt at være sammen med ham. Og så er han god til at sætte pæle lige op. Jeg skal lige høre dig, hvad er Henning god til? Hvad er Henning god til? Ja. Han kan alt. Det kan han nemlig. Ja. Jeg skal lige spørge dig om noget. Silke, hvad er Henning god til? Alt. Lige præcis. Ja, det kan jeg godt. Sonny, hvad er Henning god til? Han er god til at løse alle opgaver lige nu og her, og hurtigt. Det er hans spidskompetence. Han er god til at drikke øl, faktisk også. Ja, det er nok. Ja. Hvad synes du, Henning er god til? Jeg synes, Henning han er god til at snakke sønderjysk. Og så er den god til at køre rundt med hans maskiner. Han kan godt lide maskiner. Ja. Han er god til maskiner. Ja. En stor maskine, som man siger. Henning, han er altid sød og snaksalig. Han er altid så dejlig sød og humoristisk og positiv. Og så er han god at have med til julefrokost. Frede? Ja. Hvad er Henning god til? Det hele. Han kan fikse det hele. Alt, hvad vi har problemer med. Især når vi smadrer noget. Lige præcis. Apropos. Ja. Hvad siger du, Johanne? Ja. Hvad gør Henning? Han fikser det hele. Han fikser det hele. Karina, hvad er Henning god til? Henning, han er mega god til at ordne alle mulige praktiske ting, der har med rideskolen at gøre. Det er faktisk ikke den mand, han ikke kan lave. Rie, Ja. hvad er Henning god til? Henning, han er simpelthen en stor bamse, som er rigtig god til at lige sådan give en masse god energi og glæde og et klap på skulderen med på vejen. Så han er uvurderlig. Hej Henning! Tillykke på fødselsdagen! Vi er kede af, at vi ikke kan være med til at fejre dig i dag. Men vi håber, du får den allerdejligste dag. Tak fordi du er den, du er. Tak for at være en makker, du. Tillykke! Hej Henning. Hej far. Stort tillykke med de 37 år. Vi ønsker dig en rigtig stor, rigtig god fødselsdag. Og vi er kede af, at vi ikke kunne være der og fejre dig. Men jeg tænker, at vi ses igen.
Du er en fantastisk far for alle de ting, du gør for os og mig. Og ja. Vi ses snart. Håber, du får en rigtig god dag, og ikke kører for meget ATV. Bye bye. Hej far. Hej Henning. Hej prinsesse også. Og stort tillykke med fødselsdagen. Vi synes, du er rigtig god til at være der for andre, og så er du en rigtig, rigtig god far.